TV-avisen. God aften. Ja. Og jeg er sådan, nu er jeg vent lige. Jeg kommer 1 minut. Ja, 1 minut. Ja, det vil nok se. 1 minut. Husk det. Mine børn, nu er jeg her så igen. Den rigtig store mand. Nej, den rigtig store kvinde, skulle jeg sige. Jeg har en meget sørgelig sag. Nej, en meget sørgelig dag. Hvor vi skal sige farvel til Danmark. Der er så meget, man ikke skal bruge. Cosmo, du har det på nu. Ja, vi skal sige farvel til Cosmo. Se, her fisk. Ja, se, det er min dejlige hund. Han skal jeg sige farvel til. Han har faktisk været død. Lidt sød. Kun lidt. Ja, og nu venter jeg bare sådan. Mor, kan komme hjem og give mig noget mad at æde. Okay, jeg var ked af det lige et par sidste dage, så jeg tænker mig ikke lidt af. Tænke, hvor skal jeg begynde? Okay. Ja, hende kan vi lide. Ja, hende kan vi lide. Kan vi lide? Ja, det tror jeg nok, jeg kan. Okay, vi har oplevet noget meget sørgeligt her for tiden. Jeg har fået sådan en her besked. Eller ikke en besked. Så er nogen, der har ringt til mig. Så er der nogle rigtig guttemande. Det er altså en pis. Og det ender mig ikke. Det er mig, Patrick, der snakker. Det er en, der hedder Danny, og så Patrick. Danny, han hedder Patrick, men jeg tror ikke, han gør det. Så bliver han sur. Ej, det gjorde jeg ikke. Ikke fordi. Vi ses. Det var så det store nyhed.